Jægerbogssagen er jo svær at forholde sig til. Nu har jeg ikke engang læst den. Det overlader vi trygt til forsvaret med alle de problemer, det giver dem. Men det korte lange er jo, at jeg synes jo, at man skal være meget, meget påpasselig med, hvad man lukker ud, og hvad man frem for alt også publicerer af metoder. Og jeg er da sikker på, at hvis... Det afhænger jo af, selvfølgelig, hvordan det hele taget er kommet frem. Men jeg vil sige, at sådan det, som jeg kender til PET fra min side, er, at vi ville ikke på nogen som helst måde tillade nogen, hverken kontrollerede eller ukontrollerede lækager, som kunne have en dramatisk effekt. Det ville vi ikke. Og det har primært noget at gøre med, at du kommer til at stille dig selv i et dårligt lys som en samarbejdspartner, som det er lidt risikabelt at samarbejde med, og det er det værste, der kan ske for en efterretningstjeneste. Helt klart.